Så her på det seneste er jeg begyndt at interessere mig meget for fotografi, og specielt gamle billeder. Det giver ligesom bare en anden følelse. Og som altid, så står jeg tilbage med mig selv og tænker, hvordan kan jeg implementere fotografi på kanalen? Og som I nok alle sammen har gættet, så formår jeg altid at få min far vinklet ind i alle de her mærkelige projekter, jeg har. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har fundet 3 gamle fotografier, og hver fotografi afspejler en ting, som min far elsker. Så i slutningen af denne video vil I have set mig genskabe 3 billeder af min far sammen med hans reaktion. Så læn jer tilbage og nyd den her video, for det her, det er genskaber gamle billeder af min far. Min far elsker at spise. Så hvis der er en ting, min far han elsker, så er det mad. Og jeg fandt tilfældigvis det her billede af ham, hvor han sidder og spiser. Jeg vil tro, det er 10-15 år gammel. Så til det her billede, så skulle vi bruge en gammel polo, en tallerken, bestik og en kop. Så hvad der var allers værst ved det her billede, det var 2 ting. Den første, det var poloen. Den kunne vi ikke finde nogen steder. Og nummer 2 var baggrunden. Så jeg har ingen anelse om, hvor det her billede det er taget henne. Men jeg ved i hvert fald, at nede i min stue, der har vi en hvid stenvæg med til den på billedet. Men for at det her kunne lade sig gøre, så skulle vi først fjerne en stor hylde. Derefter trække bordet over, lagde en hvid dug på. Jeg skiftede til en gammel polo, desværre ikke den på billedet, men en jeg lånte af min kammerat. Og som I kan se på billedet, så sidder min far og spiser med dem, så jeg var naturligvis også nødt til at have noget i munden, hver gang vi tog billedet. Og det var selvfølgelig rugbrød, for hver gang vi skrev det forkerte billede, så var jeg nødt til at tage noget nyt rugbrød ind i munden. Og når du så til sidst har taget billedet over 10 gange, så smager rugbrød bare ikke særlig godt længere. Det var fucking klamt. Min far sidder og spiser steak og grøntsager på billedet. Vi havde kun rugbrød og grøntsager, og min far sidder og drikker rødvin, og vi brugte selvfølgelig en cola. Jeg havde rigtig mange problemer i starten med at finde den rigtige vinkel. Så på simple billedet så ligner det ikke kun at fotografen står skævt, men det ligner også at bordet står skævt. Så efter vi tog de første par billeder, så var vi ikke rigtig tilfredse. Men da vi endelig fandt den rigtige vinkel, sammen med lidt hjælp fra Photoshop, så fik vi endelig det rigtige billede. Min far elsker at sove. Så dengang jeg var lille, til alle familiearrangementer, så ville min far altid falde i søvn. Men til sidst blev det obligatorisk, så det endte faktisk med, at min moster ville gå over til ham og sige: "Hey Pang, skal du ikke have en lur? Du kan sove inde på sofaen, du kan sove på værelset, hvis du lige har brug for 10 minutter. Og jeg er faktisk ikke helt 100 på, hvornår det her billede er taget, men jeg kunne forestille mig, at det var til et familiearrangement. I hvert fald, hvad vi brugte til det her foto var en blå trøje, som er half-zip, en hvid t-shirt indenunder, en nissehue, og så selvfølgelig en karamel og en bounty. Prøv lige at overveje at falde i søvn med slik i hånden. Som I kan se på billedet, er der også 3 brætspil og en bog, så det var vi selvfølgelig også nødt til at have med. Vi fandt et værelse hjemme hos mig, som var trægulv, og derfra handlede det egentlig bare om at få tingene på deres rigtige position. Altså brætspillene, bogen og så selvfølgelig mig selv. Det her var det billede, der tog allerlængst tid. Jeg tror, jeg måtte ligge ned i 20-25 minutter, før vi fik den rigtige vinkel bare. Men selv da vi fandt den rigtige vinkel, så var der stadig noget galt med fotoet. Fordi det foto, vi tog, det lignede overhovedet ikke min fars. Ja, så processen var egentlig bare en cirkel, hvor vi gjorde det samme og samme igen i 25 minutter. Ja, indtil det gik op for os, at vi skulle skifte linsen. Og da vi først fik en ny linse på kameraet, så gav alt bare bedre mening. Min far elsker min onkel. Så det sidste billede her er taget ind i Carlsbergbyen i København, hvor man måske godt kunne tro, at det var min far, så er det faktisk min onkel på det her billede. Ja, jeg skal lige helt til at sige, at de ligner meget hinanden. Så min onkels tøjstil, den er simpelthen umulig at kopiere, fordi hans tøjstil, den er simpelthen alt for... Ja, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Den er bare sjov. Den er lidt anderledes. Den er meget anderledes. Men hvad vi skal bruge på det her billede, det er i hvert fald brune bukser, hvide sko og en jakke. Så for at kunne få det her billede til at virke, så skulle vi vente til det blev mørkt, og så derefter tage ud. Og hvis I har prøvet at filme og cykle samtidig, så ved I også, at det er virkelig svært. Og jeg var faktisk ved at køre galt. Men heldigvis skete der ikke noget. Så vi ventede til det blev mørkt, vi cyklede ind til Carlsbergbyen. Men for at det her billede kunne virke, så kunne vi ikke bruge vores normale kamera, fordi der er ikke nogen flashlight på. Så derfor var vi nødt til at bruge et ældre kamera, men det havde selvfølgelig flashlight. Men kvaliteten er samtidig dårligere, hvilket faktisk passer helt perfekt, fordi som I kan se, så er det her også et gammelt billede. Så det der stod tilbage, det var kun 2 udfordringer. Nummer 1, jeg troede jeg skulle fryse ihjel. Og nummer 2, trafikken. Okay, det er fucking koldt, og det er lige begyndt at regne, og der kører hele tiden biler og cyklister frem og tilbage, så vi har kun et par minutter til at fuldføre det her billede. Så vi endte med at stå et kvarter, hvilket var kortere end forventet, og efter det kunne man godt mærke, at det gik længere og længere tid, før bilerne kom. Og så fandt vi det rigtige moment, og så tog vi billedet. Jeg har gravet nogle gamle fotos af dig frem. Okay, så jeg vil prøve at vise dig nogle, okay? Så det her, det er det første. Ah,
Det er Sobjerg. Og det her, det er mig. Det er fotoplæger. Yes. Må det ikke samme måde, hva'? Ikke samme måde, nej. Du spiser steak og grøntsager. Vi spiser rugbrød og grøntsager. Ja, sjovt. Og det synes jeg er den sjoveste. Det er meget tidligere, fordi jeg har mere hår. Ja, du har dit hår ved 20 år siden, 30 år siden. Minimum 30 år. Så nu har du set dit billede. Er du klar til at se min version? Mm. Okay. Din næsehue er større end min næsehue. Ja, nej, min næse er flottere end din. Min næse er flottere end din. Sidste. Er du klar på sidste? Værsgo. Jo, Carlsberg. Carlsberg, præcis. Kan jeg se, min fætter højre hånd, han prøver at røge elefanten også. Er du klar på billedet? Okay, så det der, det er Bjørsus billede, og det her, det er mit billede. Og så kunne jeg ikke kopiere hans tøjstil, fordi den er så grim. Du på det? Det er vas med. Du på det? Bøj. Du? Det er vas med, det er bare vasterne. Min far er ikke enig, men det er fordi, de har samme tøjstil også. Altså. Så af alle de tre, hvad fanden var din yndlings? Den der? Og den også. Okay, nice. Så har jeg gjort noget rigtigt i hvert fald. Tak fordi I så med. Husk at subscribe, hvis I er nye på kanalen. Jeg håber, I har fået en god start på december. Det har jeg i hvert fald. Har du også det? Ingen klager. Ingen klager, nej. Husk at subscribe og follow. Husk at subscribe og follow. Vi ses næste gang. God jul!